velkommen til vloggen. Jeg skulle nærmere sige god formiddag, fordi klokken er faktisk 9:30. Birger og jeg, vi skal møde sent i dag, så skal vi faktisk have meget få timer. Jeg skal have 4 timer, Jeppe skal have 2 timer. Så det er easy kill i dag. Det skal nok gå. Havde du en god landskamp i går? Var det fedt? Ja, det var så. Ja, Nationalfølelse. Ja, det kilder helt i maven, jo. Men nu er vi på vej i skole, og jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave senere i dag, men det finder ud af. Så kan okay, jeg have en rigtig god dag derude. Held og lykke. Tak, præcis. Hvad vil du sige til, hvis jeg lavede en dokumentar om dig, Jacob? Ja. Hvad tror jeg, det vil blive mit svar. Ja. Hvad vil den skulle handle om? Mit liv som... Altid tage den bagerst, fordi den er koldest. Lifehack. Det var lige hygge lidt derhen, hva'? Jeg er vildt meget blæst lige nu, så jeg tvivler på, at I kan høre, hvad jeg siger, men jeg er på vej ned til bussen. Jeg skal hjem nu. Jeg har fået tidlig fri i dag, så det er lækkert. Jeg regner med, at jeg skal hen på kontoret og sidde nogle timer i dag. Så vi ses henne ved busstoppestedet. På vej op på kontoret, og der skal lige sidde nogle timer. Det kan godt være, at jeg bliver der til i aften, fordi jeg får besøg af en veninde. Og så skal vi lige arbejde lidt sammen derhenne. Så det bliver lidt spændende. Jeg skal have arbejdet på en ny hjemmeside, jeg skal have arbejdet på KiwiWare, og så skal jeg redigere en video, tror jeg. Og det bliver skide fedt. Så på kontoret. Det er fandme længe siden, jeg har filmet, jeg har været herhenne. Men jeg var altså også herhenne i lørdags. Men der filmede jeg det ikke, fordi der var det lidt hektisk, som sagt. Det er det der, hvad jeg har tilbage af tøj. Nu skal jeg lige have noget lys på her. Så skal man da ikke se en fløjtende skid. Det er lige dækket lidt over for at beskytte det herhenne. Jeg ved ikke hvorfor egentlig, men jeg kan godt lide, at det er så lidt beskyttet, i stedet for at det bare ligger. Det er bare sådan en sær ting, jeg har. Men så er jeg i hvert fald sikker på, at det ikke går i stykker, kan man sige. Ja, men op med gardinerne. Jeg skal sgu arbejde nu. Og så tror jeg lige, at jeg stiller det her skilt ud. Fordi det kunne være, at der var nogen, der var interesseret i at komme herind. Og det vil altså sige, at når jeg har stillet det her skilt udenfor, så hvis I ser det ude på gaden, så må I gerne komme ind og kigge på tøj og tage en snak med mig. Men det kunne når skiltet er ude imod det. Men det er det også. Sådan, det kommer det til at være rimelig mange gange, hvor jeg sidder herhenne, fordi at jeg vil gerne snakke med mennesker. Og jeg vil også gerne sælge tøj til mennesker, hvis folk vil være interesseret i det. Så jeg begynder at sætte det her skilt ud udenfor, hvor der står kig ind hos KiwiWare. Udsalg, spar 30%. Ja, ja. Så er jeg færdig herinde på kontoret. Gæt hvem der lige kom forbi her til sidst. Hej Stine. Hej. Jeg har lige siddet og chillet lidt, og nu skal jeg hjem og spise aftensmad. Ja, jeg har været herinde i 6 timer nu, snart. Så jeg er også ved at være lidt træt, så nu går turen hjemad, og det fucking pisser ned udenfor. Det er noget værre lort. Nu vil jeg efter en lang arbejdsdag lige lægge mig ned i sengen, se en film. Tiltrængt, vil jeg sige. Jeg har virkelig knoklet igennem i dag. Og det er jo dejligt, især når jeg synes, det er pisse sjovt. Men jeg kan godt mærke, at jeg er lidt smadret nu, så det bliver godt at få en lille slapper i sengen. Så ved jeg ikke, om der skal ske noget senere, men lige nu og de næste par timer, der skal jeg i hvert fald lige ligge og slappe lidt af. Klokken er 8 nu,
Så klokken den er 10. Om et par timer. I ser på det. Nå, jeg må erkende, det bliver sgu ikke mere til dagens vlog. Jeg har slappet af indtil nu, og klokken den er ved at være 11. Og jeg skal til at redigere vloggen, så jeg kan komme ordentligt til sengen, så jeg er frisk i morgen til endnu en dag i skolen. Det skal jo også passes jo. Så jeg vil sige mange tak, fordi I så med i dag. Jeg håber, I vil følge med igen i morgen. Husk altid at subscribe til kanalen, hvis du kunne lide videoen. Se vloggen fra i går. Like videoen. Kommenter nedenunder. Det kunne være rigtig lækkert. Vi ses i morgen. Hej hej.